Altså, det er ikke helt rigtigt, at det først og fremmest er om personen Dick. Det er sådan to halvkugler, som kommer til at samvirke ikke alt for harmonisk, er jeg bange for. Den ene halvdel bliver et forsøg på at give hans biografi, og den næste halvdel, det bliver så et forsøg på at redegøre for den debat, hans bog udløste, og så måske til sidst med lidt påtaget kloge tanker om, hvad man kan lære af det. Og det, jeg vil gøre her i dag, det er, at jeg vil give nogle ganske korte biografiske ris, men det tager jo tid alligevel. Jeg er blevet lovet 30-40 minutter. Der er ikke nogen slides, men jeg har så til gengæld lovet, at jeg måske vil lave en enkelt instruktiv tegning, når vi når til et særligt bureaukratisk sted. Hvis man kun havde ganske kort tid, inden man skulle ud til kanapéerne og kavaen, altså en sætning, så kunne man sige, at Jørgen Dick og den herskende klasse, det er den perfekte undskyldning for den rødt tænkende til at blive blå. Og jeg har lovet mig selv, at jeg ikke vil nævne Henrik Dahls navn i den sammenhæng, når han ikke er her. Det ville være urimeligt, så det gør jeg ikke. Der er noget om det. Det er ikke kun en bøvs at sige det på den måde. Mit eget synspunkt er, at det er selvfølgelig fint, at det, man kunne kalde CEPOS-segmentet, synes, at det er godt at have en bog om, at den offentlige sektor godt kunne være noget mindre. Men det egentlige spændende er jo, at Jørgen Dick er venstreorienteret. Og i starten meget venstreorienteret. Og siden vi nu har mere end én sætning at gøre godt med, så vil jeg starte med at gå ned i en båd, en Sankt Hansdag i 1926, en robåd, hvor i sidder tre unge mænd. For det er i min optik den mest fantastiske bådbesætning, man overhovedet kan forestille sig. Og den er så fantastisk, at jeg kommer til at spille et par ord på, fordi den ene er selvfølgelig Jørgen Dick, men på to af de andre, siden de nu sidder der sammen. Det er tre politer. Det er tre studenterroere ude fra Danske Studenters Roklub ude i Kalkbrænderihavnen. Og så er det tre kommunister. Den ene, han hedder Otto Melcher, en jøde af sådan en bedre kulturborgerskab. Han var født i 4 og døde i 45. Man kan næsten ane, at han ikke kom godt ud af 2. verdenskrig. Ham har jeg skrevet en bog om, som er en af søjlerne under Gyldendals økonomi. Den har solgt i flere end 465 eksemplarer. Jeg spurgte Gyldendal dengang, hvor meget skal man egentlig sælge, for at jeg ikke skal have dårlig samvittighed. 400-500 stykker fik jeg at vide, så jeg er ikke dårlig samvittighed. Den anden, Ebbe Munk, samme fødeår, døde i 76. P. Munks søn. Ham ved vi næsten ikke noget om. Vi tror nok, han var homoseksuel. Vi ved, at han er hovedpersonen, en af hovedpersonerne i den såkaldte Rostock-myte, ifølge hvilken P. Munk var taget til Rostock i marts 1940 for at befri sin søn, som var i tysk arrest, efter noget snavs af homoerotisk, måske pædofil art i Hamborg. Og ved samme lejlighed, så skulle han så have aftalt en fredsbesættelse med de tyske magthavere. Det er en myte. Det er ikke sikkert, hele tilløbet er en myte, men det er en myte med den fredsbesættelse. Det siger aftalte fredsbesættelse. Det siger alle kloge historikere. Men myten eksisterer selvfølgelig alligevel, fordi der er mange, der har gavn af den. Kommunister og nazister, for eksempel. Og så er der Jørgen S. Dick, Jørgen Schneeklot Dick.
Han er næsten den mindst interessante af de her tre, men han er altså interessant nok alligevel. Han blev også født. Han blev født lidt før de andre. Han blev født i 1, og han døde i 75, det vil sige kun et par år efter, at denne her bog, vi skal tale ud fra, at den var udkommet. Det de tre herrer, unge herrer ville, de ville ro til Sovjetunionen, de ville ro til Moskva, og eftersom de skulle op gennem Sverige, Sveriges kanaler og sluser og elve og hvad der ellers var, så drejede de til venstre, da de kom ud i Øresund, og så op tværs over, og så forbi Ålandsøerne og ind i Finskebugten, ind til Leningrad, op ad Nevaen, ind i Ladugasøen og ned ad Volkovfloden, og så nåede de ikke ret meget længere, men det var nu alligevel også et par tusind kilometer. De har nok været stærke i troen. Og jeg vil lige sige om denne Melcher, som jeg har solgt i så mange eksemplarer, bogen om ham. Han har faktisk en rolle i verdenshistorien, fordi da Hitler besluttede sig for at angribe sin allierede Stalin, så kom der nogle redegørelser i forbindelse hermed, hvor man gjorde opmærksom på, at en af grundene var, at kommunisterne jo havde underløbet det kammeratlige samvær de to stormagter imellem, og blandt andet havde halvjøden Otto Melcher været med i noget terrorvirksomhed. Det er heller ikke helt løgn. Nu siger jeg ikke mere om de to. Jo, lige lidt om lidt, men næsten. Jeg er stort set færdig med dem. Straks Jørgen Dick kom hjem fra Sovjetunionen, man tog toget videre til Moskva, da man måtte opgive at sejle mere på grund af vejret, så skrev han en større artikel, som blev offentliggjort i Ekstrabladet, Lenins ånd i Ruslands fængsler. Det lyder jo som det rene antikommunisme, men det var det ikke. Det var en beskrivelse af et helt fantastisk fængsel, åbent fængsel, han havde fået lejlighed til at se sammen med nogle andre besøgende. Det var et kommunistisk arbejdsfællesskab med værksteder, selvstyre. Man bestemte selv, hvem der skulle ind og hvornår de skulle ud. Tarifmæssige lønninger, butikker med sydfrugter. Jeg citerer fra artiklen nu, det er ikke sådan et påbord, jeg finder på. Sydfrugter, chokolade, pølser, parfume. Og med opdragelse naturligvis. Der var skoler, der var skuespil, der var biblioteker, så man kunne blive en værdig sovjetborger. Man kan se for sig, hvor fascinerende der har været at opleve et sted, og han har vel ikke løjet, at han har oplevet et sted, hvor man ved hjælp af plan og rationalitet kunne gøre noget, der var meget, meget bedre, end man gjorde i den gamle verden. Der straffede man bare folk. Hævngærigt. Men som Dick skrev, så var det her jo bare langt foran den vestlige verden, og det ville helt givet være noget, vi kunne lade os inspirere af. En sjov ting, jeg springer lige nogle år, da Dick fyldte 70, så udgav et kedeligt blad, der hedder Socialt Tidsskrift, nogle oversigter, altså de lavede sådan en hyldesnummer til ham, og så var der så også en oversigt over, hvad han sådan havde produceret af bøger og kloge artikler og betænkninger og det ene og det andet. Der stod sgu også denne her artikel, Lenins ånd i Ruslands fængsler. Og det kan jo altså kun være Jørgen Dick selv, der har besluttet, at den skulle med på hans liste over hans videnskabelige og journalistiske produktion. Det er mærkeligt. Var det fordi, han stadigvæk mente, at han havde set noget rigtigt, eller var det fordi, han sagde, det skal de sgu ikke bestemme. Jeg kan da godt stå ved, hvad jeg har skrevet i min ungdom. Måske lidt begge dele. Jeg ved det ikke. Det her med de tre unge mennesker, som var blevet medlem af den her kommunistiske kirke, det er jo noget, som vi ser over det hele som en konsekvens af verdenskrigens skel. Vi ser, at Socialdemokratiet afskaler en kommunistisk og nogle anarkistiske positioner og grupperinger. Vi ser, at konservatismen skal til at genopfinde sig selv mere eller mindre på demokratisk grund, efter at højre er blevet lagt i graven, og man så skal til at leve i overensstemmelse med den nye tids vilkår. Og man ser især inden for
den radikale intelligentsia af fædrenes sønner gør en form for oprør, således at hvis de har radikale fædre, så bliver de kommunistiske sønner. Hvis bare man har en 2-3 stykker, så er det nok for en journalist til at hævde et mønster, og jeg har flere end 3. Mogens Fogh, som I måske husker. Arne Munk Petersen, som faldt for det svær, han besang. Ebbe Munk, som jeg nævnte før, det er så sidste gang, jeg nævner ham. Hans Scherfig, hvis far ganske vist var direktør og fabrikant, men var sådan en særlig kulturradikal konservativ, i hvert fald i Scherfigs egen erindring. Otto Melcher, som også bliver nævnt for sidste gang nu, de havde alle sammen forældre, som var studentersamfundet-typen. Og det var jo de progressive. Det var de gode. Det var der andet, der reagerede på. Dick var lidt i en mellemposition i forhold til de her skred i forbindelse med verdenskrigen, som jeg nævnte. Han kom fra en udpræget socialdemokratisk familie. Hans far var malermester, socialdemokrat, havde været med på slaget ved Fælleden. Moren var en af de første kvindelige akademikere og en af de første, som tilsluttede sig Socialdemokratiet. Nina og Gustav Bang kom i hjemmet. Og dem ved I godt, hvem er, og hvis ikke I ved det, så skal I bare lade som om, at I ved det alligevel. Nina Bang var den første kvindelige minister i Staunings første regering fra 24-26. Manden var død nogle år før, og han var teoretiker af den venstreorienterede socialdemokratiske art. Det var det hjem, som Dick udgik af, og det gav næsten sig selv, at da han kom på universitetet og skulle til at blive polit, at så kom han til at agere sammen med de røde, sammen med studentersamfundsfolkene. Så der var han selvfølgelig aktiv. Han var aktiv i det, der hed Monte, som var en ganske lille gruppering med en helt ekstrem indflydelse i studenterverdenen. Den sad kommunisterne på, og de smed hinanden ud og ind efter for godt befindende. Og han blev også aktiv i DKP. Det var ungdommen. Så hastigt kan den svinde med næsten ikke noget fornuftigt at tage sig til. Nu vil I opdage efterhånden, som vi giver os op gennem årtierne, så bliver min tale mere og mere flyvsk og mumlebumle, fordi det afspejler i nogen grad, hvor langt jeg har nået med min research og med min skrivning. Men det her, det har jeg passeret, og derfor var jeg relativt grundig med det. I 1930 så går Jørgen Dick ind ad porten til den socialdemokratiske verden. Han bliver statsvidenskabelig konsulent i Socialministeriet, Steinkes højre hånd. Og det betyder, at han får stor indflydelse på socialreformen. Konkret hvordan, det ved jeg ikke. Nu parafraserer jeg bare, hvad andre har sagt om det. På et tidspunkt, han er en hyperenergisk mand, meget intelligent. Han skriver også samtidig afhandlinger til nationaløkonomiske tidsskrifter, hvor han sammenligner, om marxismen nu er bedre end den borgerlige økonomi. Og et eller andet sted er det meget cool, at den her mand, som skal ind til revisionisterne i Socialdemokratiet, at han alligevel hævder sådan en intellektuel stædig selvstændighed. Og han synes sgu egentlig, at marxismen den kører meget godt. I 34 der får han fat i myrdalernes kris i befolkningsfrågeren. Og det bliver en nærmest manisk vækkelse for hans tænkning, fordi han... Og krisen i befolkningsspørgsmålet, det er jo, at der bliver født for få mennesker, så vi vil jo simpelthen uddø, kan man regne ud. Kæmpe problem. Og det han så kan se, det er, at det betyder, at man er nødt til at slå ind på en familiepolitik for at sikre, at der bliver født nogle unger. Og som han skriver til Steinke, her kan borgerligheden ikke være med. De kan ikke holde til det her. De er lige så bekymrede, som vi er, men de kan ikke holde til det. Det kan vi. Og så nedsætter man en befolkningskommission, og han bliver ledende embedsmand i den. Hvor meget der egentlig kommer ud af det, det skal jeg ikke turde sige, og det agter jeg heller ikke at forfølge i den bog, som jeg er i færd med at skrive. Men det er meget typisk for hans tænkning,
Han får oversat den bog i løbet af ingen tid. Det tager stort set kun den tid, det tager at få myrdalerne til at sige ja. Deres bog kommer i 34. Dicks danske bearbejdede med danske oplysninger supplerede bog kommer i 35. Hurtig mand. Siden bliver han drivende i mange andre aktiviteter. Han bliver en slags ingeniør i opbygningen af den socialdemokratiske velfærdsstat, en meget dygtig ingeniør. Betænkning om arbejdsløshedsproblemet i Danmark fra 30 til 38. Han er redaktør af Socialt Tidsskrift, og i starten af 30'erne, der er han altså stadigvæk også i færd med at holde foredrag fra sin venstreorienterede position i Studentersamfundet og andre steder. Nu kommer vi så, det var 30'erne, nu kommer vi så til 40'erne, og det er dem, jeg researcher i øjeblikket. Og det er her, jeg har truet med at lave en tegning, fordi jeg fik så dårlig samvittighed over, at jeg ikke havde nogen slides med. Jeg bryder mig ikke selv om slides, men jeg kan heller ikke finde ud af at lave dem. Så jeg insisterer på det talte ord, og så den lille tegning, som jeg nu vil lave, siden jeg har lovet det, og fordi det er en lille bureaukratisk ting her. Danmark blev besat 9. april 40, og noget af det første, jeg vil prøve at tegne et bord. Noget af det første, det gik jo sådan set meget godt. Noget af det første, som Stauning, statsministeren, gjorde, det var at nedsætte et beskæftigelsesudvalg. Hvorfor det? Fordi jobs og ledighed med et var blevet ekstremt politiske. Firkantet sagt, hvis folk de var ledige, så kunne de blive kommunister eller nazister, eller på andre måder vrede. Og det skulle man selvfølgelig forhindre. Krige er altid planøkonomiens og velfærdsstatens fremrykningens yndlingstid. Der sad 8 ledende ministre, og for bordenden Thorvald Stauning. Det er ham, vi ser der. Hvis I kopierer den med jeres telefon, så har jeg altså copyright. Dette beskæftigelsesudvalg supplerer man ret hurtigt, og jeg tror, det er i april 41, med et beskæftigelsesråd. Og det består af departementscheferne for samtlige de vist nok 8 ministerier, som er repræsenteret, og det er jo altså næsten alle ministerier, der er med her. Jeg tror, der er 11 ministerier på det tidspunkt. Noget af den stil i hvert fald. Og man laver et generalsekretariat. Det er altså dem, som føder beslutningsprocesserne her. De her, det bliver jo på et tidspunkt nærmest sådan departementschefstyre, der først politikerne er gået af, men det er jo bare meget sjovt. Dick bliver generalsekretær. Han får en helt ekstremt central placering i en fremvoksende statslig planlægning af hvad man skal gøre for at sikre, at Danmark, så at sige, ikke bryder sammen. Og jeg har siddet inde på Rigsarkivet og læst i protokollen for Beskæftigelsesrådet. Og det er selvfølgelig på en eller anden måde kedeligt, men det er altså også meget interessant, fordi det er meget stofligt, og det er meget konkret, hvordan man søger at sikre sig, at produktionen den kan forløbe bedst muligt. Der er tørv, der skal graves, det har sin sæson. Der er landbrug, der skal passes, det har sin sæson. Der er veje, man kan bygge, hvis man har noget ledig arbejdskraft, men det skal jo helst ikke kollidere med tørvegravningen. Kan I høre, hvordan planøkonomien kommer snigende?
jordforbedringsarbejder, en lille ting, men dog beskæftigelse for 800 mand, stødoptagning fra jyske godser. I ved godt, hvad stød er. Det er rødderne og så lidt op. Og der er sindssygt meget brandværdi i sådan et stød. Og det er et helvede at få det splittet ad, så det er jo simpelthen bare mirakuløst godt. Så man er i gang med store diskussioner om man kan pålægge nogle af de statslige instanser, typisk statsbanerne, at aftage noget af det her stødmateriale, ifald man ikke er i stand til at få det, afsat på anden vis. Det, der så er interessant, synes jeg, fordi jeg deltager meget hyppigt i diskussioner om samarbejde og modstand under beskæftigelsen, og det er en diskussion, som er relativt stupid at høre på det meste af tiden, fordi enten går man ind for samarbejde, Scavenius er en helt, eller også går man ind for modstand, og så er han en landsforræder. Jeg vil ikke nævne nogen navne om, hvem der markedsfører de forskellige positioner. Og påkaldelse af Bent Blüdnikows vrede er så voldsomt, så det ved jeg ikke. Men jeg synes, man kan se her, at det er meget mere komplekst end som så, fordi denne her gruppering, rådet og udvalget og generalsekretariatet, de var jo med til at sørge for, at Hitlers spisekammer fungerede bedst muligt. Det brød ikke sammen, vi kunne hele tiden levere, hvad der skulle bruges dernede sydpå til krigsførelsen. Det er ren kollaboration, og det er DIG jo med i. Ligesom politikerne er med i det, og departementscheferne er med i det. Men samtidig så er man stærkt optaget af at forhindre, at tyskerne får argumenter, de betjente sig jo af argumenter, og magten lå bare ved siden af, argumenter for, at vi skulle sende arbejdskraft ned til Tyskland. Så derfor sad man meget nøje og forsøgte at planlægge, hvordan de her arbejdsindsatser, de skulle smøres ud over tiden, således at man hele tiden i forhandlingerne med det danske udenrigsministerium, det var jo en fredsbesættelse, så man hele tiden i forhandlingerne med det danske udenrigsministerium kunne sige, desværre, der er ikke noget i øjeblikket, eller desværre, prøv at se, vi har selv opgaver, der trænger sig på, som vi ikke kan få løst. Så her er en form for modstand, der er ikke meget voldsom, den er ikke meget heroisk, men der er en form for modstand indlejret i selve kollaborationen. Og det har et led til, fordi, og det må have et eller andet at gøre med Dicks røde fortid, han er i kontakt med mange af sine gamle kommunistiske venner, eller venstreorienterede venner fra studentersamfundet osv., under besættelsen, og de prøver sådan at lokke ham med i, vil du ikke gøre lidt det ene og lidt det andet. Han er også i kontakt med nogle af sine gamle rokammerater. Han er en fantastisk langdistanceroer. Bliver ved med at ro. Og det bliver således, at en af de mest hardcore kommunistiske agenter i den nazistiske bevægelse, en mand, der hedder Ostenfeldt, som lader sig ansatte i NSAP og giver materiale til modstandsbevægelsen. Han har Dick som en slags føringsofficer. Da han bliver anholdt efter krigen, for der er fanden gale mig, undskyld, ikke nogen, der kan finde ud af, hvad er det med ham, er han nazist eller kommunist, og det er så hemmeligt alt sammen, så bliver han så anholdt, og så siger, ring ind til Dick i statsministeriet. Så kan han fortælle, at den er god nok, og det fortæller Dick så, at den er god nok. Så derfor så synes jeg, at det er jo ikke kun fordi, det lige er det, jeg er nået til, men altså, der er en fantastisk fascination ved at se, at tilværelsen er meget mere mangelående, end folk hyppigt vil gøre den i de her sort-hvide diskussioner. Det minder jo om Kampmann, som der lige er kommet en udmærket biografi om. Han er jo, hvad er det, de hedder, de der tjenestemænd. Frit Danmarks tjenestemandsgrupper bliver han leder af. Omkring den her periode, der må man sige, at der når Dick sit klimaks som bureaukrat. Han har
Det er jo ikke sådan, at han formelt bestemmer, når han bare leder et sekretariat, men alle jer, der sidder i sekretariater, I ved jo godt, hvor meget magt man alligevel har, og man kan se på protokollen fra Beskæftigelsesrådet, i hvor høj grad han spiller ind med oplæg og synspunkter og standpunkter. Så han har overordentlig stor indflydelse, naturligvis. Og en sjov detalje, synes jeg, vi er jo vant til at se embedsmænd som nogle tørre og kedelige typer, skrankepaver, mørke magthavere osv. Men en sommerdag i 1941, så er der pludselig et kæmpe interview med Jørgen Dich i Politiken, som er ren propaganda for den statslige beskæftigelsesindsats, men som handler om, han er jo, som vi kender ham fra de gode gamle dage i studentersamfundet, her sidder han lys og glad og flot, som han er. Meget, meget flot mand var han. Meget, meget flot mand. Og der ser vi pludselig bureaukraten fra den herskende klasse, skulle man sige, i skikkelse af en helt. Der kommer så et forløb, jeg ikke har researchet endnu. Jeg ved heller ikke, hvor meget jeg vil gøre det, men på et tidspunkt, så klinger den her indsats for planøkonomi jo af. Allerede i foråret 42 begynder man at holde, man sætter sådan hemmeligstempler på papirerne, at hvad skal der egentlig ske, når krigen er forbi? Man siger jo ikke noget om, hvem der vinder, men det ved man jo godt. Men man ved ikke, hvem der befrier. Og der begynder man også at diskutere, hvordan beskæftigelsessituationen skal håndteres, så folk ikke bliver, ja, det er jo så kommunister, ikke? Og hvornår han kommer ud af det, det er ikke noget frem til, men man kan sige, hvis vi nu forlader 40'erne, kan I mærke, hvordan vi suser op gennem tiden og snart er oppe i 1973? Hvor lang tid er der gået? 20 minutter kun, ikke? Nej, der er ikke gået 30, man havde jo taget... Men du kører, der er gået 10-12 minutter. Nej, vi skal nok. Det er ikke så slemt, jeg er... lige en bisætning, der vokser jo den her nye embedsmandstype frem. Altså, jeg vil ikke sige ud med juristerne og ind med økonomerne, men juristerne bliver suppleret med økonomer af den gode grund, at nu skal man jo til at håndtere en pokkersmasse velfærd. Og vi ser jo mange af dem foruden Dich, Kampmann, som jeg nævnte, Erik Ip Schmidt, Henning Friis, som bliver Socialforskningsinstituttet, Ise Grünbaum, som forbliver kommunist og som også bliver embedsmand. De vokser frem som en ny tids embedsmænd, ikke sådan, at de alle sammen var kommunister, men der blev pludselig plads til de her røde typer, som slags følgesvende til den fremvoksende velfærdsstat. Allerede før krigen havde Jørgen Dich haft idéer om, at han godt ville ud af det her. Han havde nogle forskellige ansøgninger til nogle job, også universitære ansøgninger, som ikke nød fremme, og så blev han fanget op af det her. Men i 1950, så bliver han professor på Aarhus Universitet, et professorat i finansvidenskab og socialpolitik, hvor han vinder over tre andre ansøgere. Man har nogen beklemmelse ved at ansætte ham og siger, ja, der er jo en fantastisk videnskabelig produktion bagved, men det er jo som om, at det ligesom tenderer lidt til at være rakkertjeneste for magthaverne. Sådan skriver man det selvfølgelig ikke. Men altså Socialdemokraternes fremvoksende velfærdsstat. Men det ender med, at man bøjer sig for, at han er den, vil jeg tro. Var du lige ved at? Nej. Den formentlig mest velbegavet af de her folk, og så siger man ytrer tillid til, at han vil være i stand til at agere som en god professor. Han opbygger undervejs i det her professorat en stadig skarpere kritik af Socialdemokratiet og den måde, man fordeler velfærd på, især op gennem 60'erne. Meget af det har jeg ikke forstand på, det handler om økonomi, og der er jeg virkelig meget svag, men han har udviklet nogle teorier om socialpolitik, som jeg heller ikke har forstand på, og som jeg synes er meget kedelige, men hvor han ser på, hvad er socialpolitik, det handler ikke om at understøtte de fattige, som man tit har, men man må simpelthen se på, hvor mange penge pumper man ud til hvem, og når han så gør regnbrættet op, så siger han, det er jo ikke til fordel for de underste, det der foregår her. Landbruget bliver forgyldt, for eksempel.
Og så begynder vi jo sådan at nærme os lidt 1973 her. Men stadigvæk, hvis nogen skulle komme i tvivl om, hvorvidt han var venstreorienteret, så med flid sørger han for altid at være på brokkerøvenes side, hvis der er et eller andet afgørende. NATO-medlemskabet og deployering af noget atomvåben i 1951, tror jeg, i hvert fald i starten af 50'erne, der er han med i et større initiativ af alle mulige typer, som jeg endnu ikke har fået identificeret. Jeg tror ikke, det fortrinsvis er kommunister, men folk, som er bekymret for den danske selvstændighed, og påkalder vi os ikke alt for meget opmærksomhed fra stormagterne, hvis vi sådan er med til sådan noget halløj. Vi kender jo den linje, som den bliver implementeret i dansk udenrigspolitik, at man kører en moderat og forsigtig linje. Og da vi så skal med i EU, og EF hedder det jo på det tidspunkt, i 1961, det var den gang englænderne ville ind, så er han straks med til at lave en komité, som er ligesom et slags forberedende arbejde til det, der kommer senere, da vi skal med i anden omgang, op til 72, som også er imod det her. Man har travlt med at forhindre, at Axel Larsen kommer med i kredsen. Han er jo lige sprunget ud som en slags demokrat. Og han vil ikke have ødelagt det tværpolitiske, så han forhandler meget med de andre deltagere om, hvordan man nu kan sikre, at det bliver de rigtige personer. Og det går jo så i sig selv igen, da briterne ikke får lov til at komme med alligevel. Han er en lille bitte smule med, så vidt jeg husker, da anden halvleg af det her kommer. Så er vi nået frem til 1973. Så hurtigt kan det gøres. Den bog udkommer på et tidspunkt, hvor ånden, stemningen, tidsånden tydeligvis er moden for en meget voldsom statskritik. Det er jo sådan noget, man kan regne baglæns, når man først har set begivenhederne. Og det største og mest voluminøse og eksplosive udtryk for det er selvfølgelig jordskredsvalget i 1973, i december måned. Dicks bog udkommer i november måned. Så Dick kommer før folkefloden. Men der kommer jo tre nye og to genkomne. Der kommer i hvert fald fem partier i Folketinget, som ikke har været der før. Og de er jo alle sammen udtryk for en mere eller mindre heftig statskritik. Glistrups er nemmest at se. Han vil jo klippe navlestrengen over til det, der føder monsteret. Centrumdemokraterne er nok dem, der er det mindst. Der er tale om en ubekvemmelse ved Socialdemokratiets venstreorientering, og så er der, kunne man ikke få lov til at have sin bil og sit hus i fred, uden at skulle blive beskattet op over skorstenen. En meget stor del af Socialdemokratiets vælgertab gik til Centrumdemokraterne. Vi har sådan i eftertiden tendens til at sige, at Glistrup tog det hele. Men det er nok mere frugtbart at sige, at en stor del af det socialdemokratiske tab, som var vanvittigt stort, var udtryk for en højere protest inden for partiet, som så fandt hvile i det nye parti, som så på et tidspunkt gled over i Centrum og den højre side af salen. Kommunisterne havde jo deres egen form for statskritik. Det er sådan set ikke noget mod en stat. Det skulle bare være dem, der havde styr på den. De kommer også i Folketinget på deres EF-modstand. Forsvar for nationalstaten. Retsforbundet, kan man sige, også var udtryk for statskritik. Og man kan i særklasse sige det om Kristelig Folkeparti, som jo var opstået på en protest mod, at staten blev almægtig og fik ret til at bestemme over liv og død. Det var jo det, som var essensen af Kristelig Folkepartis indtog. Men når vi først har det jordskredsvalg på plads, og vi ved, at Jørgen Dicks bog kommer der lige før og sælger i de her vanvittige 40.000 eksemplarer i løbet af ganske få uger, måneder, så kan vi jo godt lede efter andre signaler på, at tiden er mættet. Der er Bertel Haarder, som kommer med sin statskollektivisme og spildproduktion, som så har en undertitel, som er næsten lige så lang som en hel bogside, og noget med tyranni og opgør imod det, som var meget inspireret af Jørgen Dick. Jeg ved ikke præcis, hvornår den udkom i 73, men det må næsten være efter november. Henrik Stangerup. Nogle gange så er kunstnere faktisk ret gode til at opfange mærkelige ting i tiden. Manden, der ville være skyldig,
og kommer til at slå konen ihjel. Det forstår man jo sådan set udmærket kan komme til at ske, men pointen var, at han kunne ikke få lov til at tage ansvaret for det. Han kunne ikke få lov til at være skyldig, fordi der var jo samfundsmæssige omstændigheder ved alt, og man kunne genopdrage folk ud af tingene. Hild Stangerup, siger jeg. Og så var der, hvis vi udvider feltet lidt, så var der de to perspektivplaner, som kom op til, jeg tror, de kom i 71 og 72, hvor især den første var vigtig, for den forudsagde ganske kort, at man vil løbe tør for penge og få arbejdskraft til den private sektor i løbet af ganske få år, hvis man fortsatte den linje, man havde lagt. Fordi der var jo en fuldstændig, jeg vil ikke sige vanvittig, voldsom vækst i den offentlige sektor. Det, som jeg tror var, altså Jørgen Dick sagde selv, siger folk, der har kendt ham, jamen, og han står, det står også i forordet til bogen, jamen, der står der ikke andet end det bog, hvad han har prædiket i undervisningen på Aarhus Universitet for sine studerende. Det er ikke andet end almindelige sandheder. Og han skrev også en kronik allerede i 71, der hed Den Herskende Klasse, så der er jo tvivlsomt noget om det. Jeg tror, at det der i særlig grad, jeg får helt ondt, hvor jeg fik sagt det med Ben Blytnikov, det vil jeg godt trække tilbage. Det som i særlig grad gjorde ham irriteret, fagligt, professionelt og marxistisk irriteret, det var RUC. Han syntes simpelthen, det var en sandkasse, og det skrev han i bogen. Og han skrev, at hvis de laver en op i Aalborg også, så bliver det også en sandkasse. Og han... Jamen, det er jo mere sådan et egnsudviklingsprojekt i dag, er det ikke? Men det er nemt at være grov om ting, man ikke har forstand på. Han flygtede sammen med andre lærte på Aarhus Universitet ud i noget, der hed De Lærtes Klub, hvor de kunne få lov til at diskutere videnskabelige ting i form af foredrag og efterfølgende diskussioner, uden indblanding fra tapper og studerende og den slags, som ikke skulle have et ord og skulle have sagt. Og hans synspunkt var, hvorfor skal vi snakke klassekvotienter, hvorfor skal vi snakke universitetsudbygning, kan der bare proppe nogle flere ind i auditorierne, underforstået, de er jo ikke værd at høre på alligevel, de studerende, fordi dem, der ved noget, det er jo dem, der skal aflevere deres viden. Personligt synes jeg, det er et fuldstændig rigtigt synspunkt, men det vagte meget vrede. Hvis man læser den nøje, hans bog, så kan man se, at det der universitær, det er i hvert fald mindst det ene bøsseløb i hans beskydning af den herskende klasse. Det, han slog ned på, det var socialsektoren, sundhedssektoren, undervisningssektoren, hvor man må sige, at han kom jo til at slå sig selv noget for munden i forhold til, hvad han havde sagt i 30'erne om, hvordan man kunne udbygge den sociale sektor eller families, jeg ved ikke, hvad man kalder det, for at sikre, at folk fik nogle børn. Fordi i 70'erne i bogen her, der var han blevet træt af alt det der med pædagogerne. Hvad skal vi overhovedet med pædagoger? Altså, der er jo 100.000 vis af danske mødre, der passer deres børn, og de er ikke meget gode til det. Der kan man sige, der havde hans gamle standpunkt i hvert fald i en eller anden forstand mødt en mur. Det, og vi nærmer os meget hastigt en afslutning nu. Det, der gør det her interessant, og jeg kan ikke sige det uden, at det lyder banalt, for det er meget, meget banalt, det er, at det dokumenterer, at politik er alliancer. Og når alliancer, de er så fastgroet, at vi har levet med dem altid, så har vi meget svært ved at se det som andet end noget naturligt. Men det er jo ikke nogen naturlov, at man skal i kampen om stemmerne og indflydelsen og samfundets ressourcer skal være allieret med lige præcis dem, man er. Men hvis vi i dag siger, nå, lad os spørge ind i et lærerværelse, hvor mange der stemmer Liberal Alliance. Nu stemmer jeg hen, der er heller ikke nogen, der stemmer Socialdemokratiet og SF og Radikale. Det er fordi, de er så sure på dem, fordi de har været inde og genere dem. Ikke? Spørg pædagoger,
den borgerlige pædagog, hvor er han, hun, henne? Jamen, det er jo nonsens. Det findes jo ikke. Og dog var mange af de standsforeninger, der fandtes for sygeplejersker og lærere, de var jo før det store, den store røde bølge, de var jo konservativt sindede. Jeg har ikke set nogen systematisk gennemgang af det, men Ole Birk har på et tidspunkt i den der bog Taberfabrikken gennemgået, jeg tror det er Socialrådgiverne, hvor han viser, hvordan der simpelthen sker en fuldstændig bundvending i synet på, hvem er egentlig syg her, ikke? Det bliver samfundet, der bliver sygt. Og jeg er sikker på, at hvis man tog sig tid til at undersøge det for alle grupper, så vil man se de her meget voldsomme vendinger, for det bliver jo røde fagforeninger, alle de her velfærdsfagforeninger. Og naturligvis holder de røde offentligt ansatte og socialdemokraterne og kvinderne, havde nær sagt. Selvfølgelig holder de sammen. Vi kan næsten ikke forestille os nogen anden måde at bygge tingene på. Jeg ved, at langt hovedparten af jer kan internationale, nogenlunde udenad, men for de få, der ikke kan, så vil jeg lige gøre opmærksom på de første to verselinjer af tredje strofe. Vi knuges under stat og love, vi flås af skattens skarpe klo. Det er jo et revolutionært, venstreorienteret synspunkt. Og når det er forladt af venstrefløjen, så er det selvfølgelig, fordi man i mellemtiden har fået staten, og så føles det jo lidt rarere at række den hånden, end mens den bare flår en. Men der er alligevel lidt mere i det, end som så. I valget 1971, SF i Aarhus udgav nogle valgpjæser. Det var jo et marxistisk, venstreorienteret parti, så selvfølgelig var storindustrien og kapitalkoncentrationerne hovedproblemet ved det folketingsvalg. Det kan I godt mærke, det stadig er, ikke? Nå. Men det næste problem, det var ekspertvalget, kontornusseriet, skrankepavernes mur. Det er SF. Det skal jeg fandme love for, at de holdt op med at sige i løbet af et par år. SF vil på det tidspunkt af al magt kæmpe mod ekspertstyre og byråkrati. Ja, det vil man i princippet stadigvæk, men det er jo ikke det, der ligger mest lige for, trods alt. Det, som man kan se, hvis man læser Jørgen Dick med den viden, vi har nu om sådan denne her venstreorienteret mand, denne fritstående socialdemokrat, tror jeg, jeg vil kalde ham. Selvstændigt tænkende socialdemokrat. Så kan vi forestille os, hvordan, og det er jo noget nonsens, fordi man, det er jo at hæve sig ud over virkeligheden, men hvordan man kan have en alliancefri socialdemokratisme, hvis ikke disse alliancer havde lagt sig ned over. Ja, det er dårligt forklaret. Men man kan sige, den form for socialdemokratisme, som Enhedslisten står for, det er jo en alliance mellem arbejderklassen, den lønnede arbejderklasse, til og med den vellønnede smed i Københavnsområdet, for det er det, som deres partiskat skal sørge for, at de kommer ned på. En alliance mellem dem, og så hele vejen ned gennem proletariatet, og så over til subproletariatet. Hvis der kommer en større afstand mellem de to grupper, som skal være tæt allieret i den venstre socialdemokratisme, som Enhedslisten står for, så får vi fascisme. Det er ikke noget, jeg siger. Jeg har hørt det argumenteret på et møde, de holdt i Køge, og jeg skrev om det i avisen. Det er ikke blevet dementeret. Fordi så vil den organiserede arbejder, han vil jo blive så bange for at falde ned i den massegrav, at han selvfølgelig ikke tør stille krav, og lige pludselig, så ligger vi der under fascismens år. Man kan tage en anden del af socialdemokratismen med Corydon, som forsøgte at verbalisere, at han var på produktionsvirksomhedernes og de vestjyske borgmestres side. Det var han muligvis ikke så god til at formulere, men i hvert fald så gav det jo voldsomme spændinger i Socialdemokratiet. Han lød lidt for meget som en embedsmand. Mette Frederiksen forsøger det i dag, i det hun først siger, at vi elsker vores offentlige ansatte.
Og så påpeger hun bagefter, at man kan ikke fordele noget, hvis ikke der er produceret. Man kan også tage Liberale Alliance, dem er der jo så mange, der pukker på for tiden, så vil jeg da godt rose dem for den meget fantasifulde tilgang, de har til politik, hvor man siger, at vi skal lave en alliance mellem de bedst lønnede og de lavest lønnede. Man er jo begyndt at gøre opmærksom på, at man er faktisk dem, der vil give dem i bunden af indkomstpyramiden de bedste skattelettelser ud fra den betragtning, at det kan ikke nytte noget, man skal betale skat, før man er i stand til at forsørge sig og sine, sådan tror jeg, det formuleres. Det er jo en genial plan, som måske bliver til noget på et tidspunkt. Måske tager det lidt tid, men i hvert fald så er det et udtryk for, at de her alliancedannelser kan tænkes anderledes, end de udviklede sig. I dag tror jeg, det er enormt svært at bryde dem op. Enormt svært at bryde dem op. Løkke forsøger jo med at sige en alliance mellem det arbejdende Danmark, arbejder eller kapitalist, men en alliance mellem det arbejdende Danmark, som skal have skattelettelser, og så dem på indkomstoverførsler, som skal tvinges til at tage de jobs, som de ikke er i stand til at bestride. Det er jo en meget ren... Jo, men der er jo ikke noget galt med tænkning, det er jo bare det, de kan ikke arbejde, de der mennesker. Altså, den er jo markedsført gennem flere år, så den er faktisk nem at forstå, og den lyder da også resonabel. Du skal belønnes for at tage et arbejde. Den er moralsk funderet i, at man skal forsøge at sørge for sig selv. Det, man må konkludere om Jørgen Dich, og det tager ikke mere end halvanden minut mere nu, det er, at han jo tabte i dobbelt forstand. Først så tabte han sin venstreorienterede statskritik til Glistrup, og siden så tabte Glistrup sin kamp til, hvad skal vi kalde det, velfærdssystemet. Hvorved man må sige, at den største tragedie i dansk politik, det er Mogens Glistrup, som har forfusket to meget vigtige politiske dagsordner, så de har måttet lægge tot igennem årtier. Velfærdsstat og udlændingsspørgsmålet. Men nu er der jo nye folk på vej, og jeg er færdig. Bum!